Hvad så allesammen, velkommen til Krause FIF, velkommen til episode 20 af min serie Kongerne af Premier League. Og vi skal altså bare fortsætte, hvor vi slap sidst. Jeg fortalte i sidste episode, at jeg begyndte at køre med to kampe per episode igen, hvor vi altså har 8 kampe tilbage i alt, det vil sige 4 episoder endnu, hvor jeg spiller 2 kampe i hver episode. Så ja, vi er så utroligt tæt på endelig at nå, ligatitlen. Jeg tror, at vi kan allerede afgøre det, måske i den her episode her, eller i hvert fald i næste episode, mener jeg, at vi allerede kan afgøre titlen, så det er jo bare fantastisk. Så ja, vi kan se vores hold her, som vi skal ind mod Aston Villa med. Vi har mange trætte spillere, der sidder på bænken og så videre, og så har der sådan lidt, altså, så kan jeg lige så godt gå med et nærmest fuldt reservehold. Vi kan se, det er kun Alves, der er sådan rigtig, rigtig træt inde på holdet, måske også lidt Laporte, men ellers så har vi altså både Barbara Miaska, Hector på defensiv midtbanen, får lov til at starte i stedet for Yaya Touré og Kuchawiak, fordi de begge to er mega trætte. Loftus-Cheek, Eriksen, Pedro Batshuayi og Yao Sinho op foran. Pedro Batshuayi og Yao Sinho, alle tre normalt sådan tredje valg eller sådan noget for os at have det op, så ja, det bliver meget spændende at se, hvad der holder kan i hvert fald. Men heldigvis mod Aston Villa nok ikke en så stærk modstander igen, så ja, lad os bare komme direkte i gang med kampen. Yao Sinho med bolden. Frem til Yaya Touré. Loftus-Cheek finder Barber. Videre til Batshuayi. Godt spillet. Videre til Loftus-Cheek. Skyder ud fra. Skal det være 0? Det skal det i hvert fald sikke. Et mål vi scorer der. Fantastisk opspil. Ligger den lige her til Loftus-Cheek. Jeg tror det er hans første mål i Chelsea. Tror jeg ikke helt sikker. Så skal jeg være helt ærlig faktisk. I hvert fald vi kan lige se det igen. Fantastisk godt lagt af. Slamsy. Og så sidder den bare. Okay, så godt sidder den faktisk heller ikke, men stadig fint nok. 1-0 til os. Rigtig, rigtig fin mål. Oh, det er godt opsnappet af Christian Eriksen. Finder Batshuayi. Skal han score til 2-0? Det skal han i hvert fald, og vi fortsætter den vanvittige steam, jeg snakkede om i sidste episode også. Eller faktisk i to sidste episoder. Hvor vi virkelig bare kører et hold midt over. Så okay, så jeg ved godt, det er det eneste to chancer, vi har haft i kampen osv. Men altså, det er sådan. Aston Villa prøver ikke på noget, de har ikke haft det eneste skud på mål endnu. Og vi har sådan set bare gået op og scoret mål, når det lige passede. For eksempel Batshuayi her gør det til 2-0 for os. Fantastisk at se, han også scorer, når han endelig får chancen. Og jeg har det sådan lidt, altså, jeg spiller på legendarisk det her. Og først da jeg startede ud på legendarisk, var det utrolig svært. Altså jeg kunne slet ikke få et ben til jorden næsten. Jeg var sindssygt presset af, af modstanderne og så videre. Lige pludselig har jeg forventet det fuldstændig, og nu er det som om vi egentlig bare kører derudad, så det er jo godt at se. Indkast til os af Yao Sinho med bolden. Finder Barber, det er fint det han. Come on. Kan vi lige nå en sidste chance, eller bliver der måske flot af endnu? Det skal i hvert fald til at være nu. Bliver der flot af endnu. Der står der altså 2-0 til os ved halvlejen. Og så er 2-0? Ja, 2-0 til os ved halvlejen i hvert fald. Og stille og roligt kamp. Jeg tror, ja, vi kan lige se statsene. Jeg begynder egentlig bare at vise statsene hver gang fra nu af. Og vi kan se her, ja. Jeg kan ikke engang huske de to skud, jeg har haft. Altså sådan ærligt. Virkelig, virkelig dårlige forsøg, det, som jeg, og som jeg også sagde, jeg har ikke haft det eneste skud på mål. Vi fører så 2-0 her, og selvfølgelig har de bold ved siden. Det er jo rutinen efterhånden. Jeg tænker, vi skal lave nogle udskiftninger. Nej. Eller jo. Jo, Oscar i stedet for Christian Eriksen. Lad os gøre det sådan. Okay. Damn. Sikke det mål. Jeg sad slet ikke og kommenterede over det, for jeg tænkte, det var slet ikke farligt, det der indlæg. Det går helt ud. Wow, okay. Petter får ikke rigtig fanget spilleren. Det er faktisk utrolig skidt forsvarsspil. Og så er der Bandlerhård, tror jeg det er, der får hættet den der ind og 2-1 til os lige pludselig. Og det er egentlig, igen, lidt ligesom det samme tidligere kamp mod Norwich og Liverpool, hvor vi har ført 2-0. Fuldstændig været over dem. Altså de har ikke haft nogen som helst chancer. Og så lige pludselig reducerer det til 2-1 out of nowhere. Heldigvis er de to kampe stadig gået hjem 2-1. Så det tegner det mindste nogenlunde. Så lad os håbe, vi kan holde på den i hvert fald. Jeg tænker, vi lige kan få lavet en enkelt udskiftning i hvert fald. Jeg tænker, vi smider Barber over på højre bakken, fordi Danielle er fuldstændig træt. Og så sætter vi Kennedy ind på venstre bakken, fordi han kan godt spille den position, vi kan lige se. Den står faktisk ind under, ja, positioner, venstre bakke, så det er fint. Og vi har en sidste udskiftning, og jeg tænker, vi skifter Benzema ind i stedet for Batshuayi.
Så er det jo senior afsted. Han har masser af fart i benene. Har Kennedy med. Han har masser af energi. Ligger den af til Oscar. Skal den lukkes? Ja tak. 3-1 til os. Oscar gør det altså. Vores to indskifter faktisk. Men jeg tog vores indskifter. Oscar som skiftede ind ved halvlejen. Og Kennedy der lige blev skiftet ind. Oscar går ind og scorer. Og Kennedy går ind og laver assist. Fantastisk mål for scoret der. Jo senior lægger den også lige af til ham. Og 3-1 til os. Godt sparket ind af Oscar. Og han gør det altså endnu en gang. Oscar får chancen, og han scorer. Sådan skal det gøres. Og kun et enkelt minut tillægstid, så spørgsmålet er, om der ikke lige bliver flere dage efter den chance, Aston Villa har haft her. Hvis de overhovedet kommer til en chance, det gør de ikke. Så det jo. Eller hvad? Vi skal bare lige have klædet bolden. Sådan der. Bliver flere dage. 3-1 til os, så vinder vi altså kampen. Jeg tror, jeg kan ikke huske. Er det egentlig første gang i sådan mega lang tid, vi scorer 3 mål på en kamp? Det kan faktisk godt passe. Jeg kan ikke huske, når vi sidst har gjort det i hvert fald. Okay, ikke dårligt. Og 3-1, som sagt, vinder vi altså kampen her. Vi kan se, ja, fint. Fint fortjent, vil jeg stadig sige. De havde godt nok boldbesiddelsen, men boldbesiddelsen siger bare ingenting, fordi det har min modstander i hver eneste kamp efterhånden. Men stadig fint resultat. 3-1, og vi er så tæt på, som vi overhovedet kan være på den ligatitel. Og vi fortsætter så bare direkte ind i næste kamp, hvor vi altså skal møde West Ham. Det er jo bysbørnene for West Ham United her, som vi skal op imod med. Jeg tror, det er 32 kamp for os i Premier League. Vil sige, efter den her kamp er der altså kun 6 tilbage. Og vi er, som jeg sagde lige før, så tæt på den titel der. Altså virkelig, det jeg tror ærligt talt, det kan afgøres i næste episode, hvis jeg skal være helt ærlig. Så ja, således ser holdopstillingen altså ud. Hazard, Benzema, Willian er tilbage. Vores normale fronttrio op der foran. Sammen med Eriksen, jeg er Touré og Kucharik på midtbanen også. Jeg tænkte, at man skulle starte Oscar igen, men han er bare meget træt, desværre. Det samme gælder for Kennedy også, derfor jeg faktisk gerne have prøvet at have ham på venstrebakken igen, men det er sådan lidt, han er lidt for træt til, desværre. Daniel Alves er vores eneste trætte spiller, som altid selvfølgelig. Barber kunne jeg have skiftet ind i stedet for, men han var endnu mere træt end Alves faktisk, så ja, det var sådan lidt. Jeg kunne ikke gøre så meget, altså det var lose-lose, kan man sige. Marcelo, som sagt, på venstrebakken. Terry og Miaska i forsvaret, fordi at Laporte er bare en lille smule træt, så jeg giver Miaska lidt spilletid igen, for han gjorde det faktisk fint nok i sidste kamp, og selvfølgelig begge ud på mål, som altid. Så ja, lad os bare komme direkte i gang med kampen. Pajet med bolden ud på kanten. Finder Kujate. Damn, et skud af Kujate. Oh, jeg ved ikke hvad. Oh my god, West Ham. Brændte de den der chance? What? De brændte to gange på frit mål, men undskyld, jeg skal lige se en langsom gengivelse. Først og fremmest, sikke et hug ud fra, af hvem end det var. Jeg tror, det var Kujata, ja. Ser den lige igen. Fantastisk ud fra. Lidt heldig for, at den rammer stolpen. Og så kommer han. Hvem er det, så vi har der? Det er Obiang. Jeg tror, det er et skud på mål. Ligner en meget faktisk en utrolig god aflevering til Noble. Og på venstre siden, som så ikke kan finde ud af at have bolden ind derfra. Meget heldigt for os. 2 minutters tillægstid, så skal det til at være nu. Hvis en af os skal have en sidste chance, inden der bliver flottet til halvleg. Spiller han godt rundt. West Ham, ja, han flotter sig bare. Det er hvad der sker, når man ikke kan komme op på den tredje halvdel af banen. Men, fint nok. 0-0 ved halvlejen, og det tror jeg faktisk ærligt talt, jeg skal være utrolig glad for. West Ham har alt spillet, altså som i alt. I så bare den chance, der var, for jeg var nok den eneste sådan rigtig store highlight, der var. Men mange gange har de bare spillet sig fri til chancer, så har aldrig rigtig fået det ud af dem, de egentlig kunne have gjort. Og lad os bare sige det sådan. Hvis der spillere rent faktisk kunne finde noget at afslutte, så havde West Ham været foran minimum 3-0 indtil videre. Og det kan jeg godt sige med det samme. Vi spiller bare virkelig, virkelig, virkelig skidt lige i øjeblikket. Eller lige den her kamp her i hvert fald. Så jeg tænker, vi skal have lidt udskiftninger. Christian Eriksen rører sig ud i stedet for Oscar, som vi sætter ind der. Kennedy op på venstre midten, fordi at... Eller nej, jeg tror, hvis vi gør sådan her. Kennedy ind på, eller ind på venstre bakken, så bytter vi lige rundt med ham og Marcelo, fordi der er så meget træt. Og så videre. Vi så, hvor fint Kennedy egentlig gjorde det. Det er meget få minutter, han er på banen i sidste kamp. Og så sætter vi altså også Lacazette op, i stedet for Benzema på toppen. Så 3 udskiftninger i halvlejen her. Lad os håbe, det virker. Oscar med bolden. Finder Lacazette. Hvad kan Lacazette finde ud af? Har bolden lige på kanten. Mangler lidt nogen at spille. Jeg tror, jeg får den igen. Faktisk godt spillet. Egentlig godt løb, han tager. Lacazette skulle måske set ham. I stedet for, prøv med. Jeg tror, jeg. Dammit. Well, et enkelt minut tillægstid. Og jeg tror ikke engang, vi kan nå at spille os op til den. Tror han før, der er lige snart, vi når midten. Ja, det
gjorde han så også. 0-0 bliver kampen. Oh my god. Jeg tror, jeg har to highlights at vise i den her kamp eller sådan noget. Yep. Der er faktisk... Jeg tror ikke, jeg havde den her med. Nej, det har jeg faktisk ikke. Vi kan lige tage den med nu, så. Vi kan se den her. Værsgo. Der har jeg den. Ja. I kan se statsene. Vi fortjente ikke en skid den her kamp. Vi spillede så ringe virkelig nok. Og det var sjovt, fordi jeg havde lige snakket om i sidste kamp, hvordan vi egentlig sådan rigtig har fundet, hvad kan man sige, rytmen, og virkelig bare smadret alt, der kommer på vores vej. Og så mødte vi West Ham, og faktisk fuldstændig ufortjent hiver en uafgjort. Jamen, vi skulle have tabt den her kamp minimum 3-0, som jeg sagde. Altså, de havde mange af deres skud var ikke sådan, de var ikke rigtig farlige, men de havde skudene. Det vil sige, hvis de kunne finde ud af at afslutte deres chancer, så havde de nok scoret et par mål minimum. Så den er vi lidt heldige at slippe afsted med, men fint nok, altså I'll take it. Og ja, vi kan altså også se tabellen her, altså vi er så tæt på, ikke? Vi kan slet ikke beskrive det, jeg siger det så mange gange, men jeg mener det virkelig, altså prøv at se. Lad os nu sige, at United vinder deres næste kamp. Eller lad os sige, at Arsenal vinder deres to næste kampe. Så kommer de op på 60 point. Så mangler de 6 kampe. Lad os sige, at de vinder de 6, så får de 18 point. Så kommer de op... Så kommer de op på 78 point. Vi er på 75 allerede. Det vil faktisk sige, at hvis United og Arsenal taber deres næste kampe, de kampe, de er i overhånd i forhold til mig, så tror jeg faktisk, at vi har vundet ligaen. Jeg er ikke helt sikker. Nu går den ind på topscore, der er lidt her. Jeg ved i hvert fald så meget, at hvis vi vinder de to kampe i næste episode, så har vi vundet ligaen ligegyldigt hvad. Fuldstændig lige meget, hvad end der sker. Vi har vundet den. Så det var fedt, og det var som jeg sagde, vi kan jo gøre det i næste episode. Så det bliver altså spændende at se, hvad der sker. Må ikke vi tager den. Altså det kunne være, at vi får et kollaps, hvem ved, Tottenham. Men ja, udover det, så er der altså ikke rigtig at sige, at det er tusind tak for I som alle sammen. Husk selvfølgelig at smide et like på den her video, hvis I nød den. Subscribe til I som er. Og vi ses.